Jeg hedder Maria Weisbjerg, og jeg er centerleder på plejehjemmet Kildemosen, som ligger på Samsø. Vi er øens bedste og eneste plejehjem med 36 beboere. Jeg selv havde erfaringer fra en anden kommune, hvor det var blevet opstillet musikinstrumenter, og havde kontorer faktisk lige ud til de musikinstrumenter. Så jeg blev jo næsten dagligt beriget med alle mulige former for skønne lyde, og tænkte, det kunne give rigtig, rigtig god mening at gøre det samme herover. Og især, hvor vi har ret mange turister, der også kommer med deres dejlige børn. Altså gratis glæde er jo altid godt, at kunne komme ned og have en lille stund med deres børn. I dag der har vi faktisk fået åbnet vores sansehave med nogle fine instrumenter fra Percussion Play, som man har i kommunen valgt at investere i. Vi har muligheden for, at skoler og dagpleje og børnehaver, der ligger ret tæt på, kan bruge den, så vi får samlet hele øen på en måde gennem de her instrumenter. Det kan både glæde børnene, og så glæder det jo også de ældre og mig, som også sidder på et kontor og kunne høre, når det bliver spillet på dem. Når borgere skal bevæge sig ud af plejehjemmet, så er det altid godt at have et formål med, at man skal ud. Og et af formålet og noget af det, vi motiverer med, det er, at vi går en tur i Sansehaven og prøver nogle instrumenter og mærker på dem og ser på dem og hjælper borgerne med at spille. Der er ikke ret mange borgere, der skal spille selv, men vi som plejepersonale kan jo gå en tur i Sansehaven med borgeren og så spille. Instrumenterne de skulle gerne kunne komme til gavn for os alle sammen på øen, og det vil sige, at når man spiller musik, har man jo været inde og udforske i, hvordan det betyder for ens hjerne, hvad det betyder for vores mentale trivsel. Og man kan jo se mange gange også med demente, at det har en enorm stor virkning, at hvis man kan få noget musik, at det kan gå ind og røre noget ved en. Det kan gøre, at vi får lyst til at bevæge os noget mere. At vi kommer ud i luften og får nogle flere aktiviteter og får lyst til at leve noget mere. Musikinstrumenterne nede i Sansehaven bliver primært brugt af børn og børnehaver og turister og faktisk plejepersonalet, hvor de instrumenter, som man ser her i baggrunden, som er placeret op omkring vores lidt skærmede enhed, bliver mest benyttet af borgerne selv, der selv går ud og spiller. Men jeg er faktisk også rigtig vild med de her, hvor det er meget, meget enkelt. Instrumenterne de giver både farve, de giver lyd, og de er i natursmukke omgivelser. Så man kan sige, alt i alt, så er det jo en fantastisk platform, vi har fået fra Samsø til vores sundhedsplan.